Dem, der er fra Kina og Indien, som en anden tredjedel, er også hjertelig velkomne. Men muhammedanerne, om hvem enhver, der har studeret muhammedanismen, ved, at de kun er her for at indsmire sig, indtil de er stærke nok til at henrette os. A fringe movement that perverts the peaceful teaching of Islam. The terrorist directive commands them to kill Christians and Jews. Es sind die einzigen, die wirklich als internationale Elemente anzusprechen sind, weil sie überall ihre Geschäfte betätigen können. Aber das Volk kann ihnen ja nicht nachfolgen. Jeg kan godt forstå, at du gerne vil være i Danmark, men det nytter bare ikke noget. Og derfor så skal du sendes ud.